Ja, det har det også, men det bruger jeg ikke så meget, så jeg bruger det ikke så meget. Jeg bygger mig tilbage, hvor jeg så sidder i dag. Det er sådan lidt familie, eller sådan noget. Men... Ja. Ja, det der, det kostede lige omkring 4.000. Ja. Det synes jeg bestemt heller ikke.